også til tri. Der er jo også de her strømper, som kan være gode. Der er jo lavet strømper, der er gode i forhold til svederforbæring og i forhold til, hvis det er, at du er ude i længere tid og så videre. Løbesko selvfølgelig, hvis du skal løbe et maraton. Ja, for eksempel klatreudstyr, som man godt kan bruge. Vi har jo, nu kan jeg kun tale for triathlon, der har vi jo cykelsko og cykeltøj. Redetøj, som bruges til at, kan f.eks. bruges i en Ironman, hvor man kan svømme. Ellers så har vi også en masse i forhold til sådan noget bjergbestigning og så videre. Ja. Og det kræver, at man vil det. Det kræver, at man kan presse sig selv til sit yderste. Og ja, som sagt, det er noget, man virkelig brænder for. Det kræver, at man har sindssygt meget disciplin, og at man tror på sig selv. Og så kræver det, at man lægger en masse timer i det. Alle kan gøre det, men det kræver, at man ligesom har sat sig et mål. Og så prøver at opnå det mål, og det er rigtig udstyr. Det kræver eventyr, mod og lyst og en rigtig god energi. Så kræver det, at man har venner og familie med på det, fordi det netop er ekstremt, og tit er det noget, der skal bruge mange timer på. Og så kræver det nok, at man er lidt skør. Ja, jeg har som sagt løbet halvmaraton og maraton. Ellers så jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave min første Ironman, som jeg træner op til. Ja, eller det er alt efter, hvad man kalder ekstremt for, men triathlon og kampsport. Hvis man nu for eksempel sætter sig et mål, det kunne for eksempel være at udføre en Ironman, så den følelse, man får, når man så har gjort det, den er jo helt fantastisk. Altså, det er med kampsport, der synes jeg, det var vildt fedt, fordi jeg fik rigtig meget selvtillid og rigtig meget disciplin, men også rigtig meget respekt for andre mennesker. Jamen, du havde et godt fællesskab, men du troede også meget på dig selv, og man havde sådan en god sikkerhed i, at hvis der er nogen, der overfalder en, så kan man godt stå fra. Man er først ekstremt spændt, og så bliver man nervøs, og så får man det koldt ud og tænker, at det klarer jeg aldrig. Og så gør man det, og så bagefter er man sådan helt adrenalinhøj og ryster en lille smule. Men man synes, man har overvundet sig selv, ikke? Ja. Og man synes, at man er virkelig, man er vokset. Og i triathlon, der fik du bare en helt vild fed følelse igennem kroppen, når du havde løbet en halv Ironman, eller hvad man nu havde gjort. Personligt dyrker jeg det selv, fordi jeg godt kan lide at presse mig selv til det yderste, og finde mine grænser og prøve noget vildt. Suset. Helt sikkert. Det er for den der følelse af, at man er uovervindelig. Ja. Spænding. Adrenalin kigget i det. Jeg tror, det er fordi, det hele tiden skal være vildere og vildere, og at folk de kan ikke få nok længere, og så er det for hele tiden at udfordre sig selv. Det er også derfor, jeg selv gør det, at jeg vil udfordre mig selv og se, hvor langt jeg kan strække den, og hvor meget jeg selv kan holde til. Jeg tror, det handler meget om, at folk de hele tiden vil sætte nye grænser. Nu er det ikke længere nok at løbe en halvmaraton eller en helmaraton. Nu skal man løbe en hel Ironman. Og det er snart heller ikke nok. Så skal man løbe 20 gange Ironman. Det er der jo folk, der gør over 17-19 dage. Det er jo også, altså det bliver kun videre. Man skal bare holde en god grundform. Altså, sørg for at få bevæget sig rigtig godt og spise ordentligt. Og så kommer det igen an på, hvad man laver. Hvis man er sådan en bjergbestiger, eller så skal man selvfølgelig være sikker. Det er meget målrettet. Ja. Og det kræver rimelig meget. Ja.